Vi har besluttet, at de store elever ikke skal have deres telefoner hos sig i skoletiden. Og det har vi simpelthen gjort, fordi vi vil skabe de bedste muligheder for vores elever i forhold til det at lære og det at skabe det bedste fællesskab. Jeg går i 8. F, og jeg kan godt lide, at man bliver ikke så forstyrret af det der med, at man skal altid tjekke sin telefon. Men man kommer til at savne det der med, at man nogle gange bare lige kan tage sin telefon op af lommen og se, hvad der lige sker rundt omkring i verden. De små elever her på skolen har ikke haft deres telefoner på noget tidspunkt. De er på kontoret, de kommer af dem om morgenen og henter dem om aftenen. Men det er nyt for de store elever, og de store elever har ikke været involveret i den her beslutning. Det har været en voksen beslutning her på realskolen. Jeg synes faktisk, det er okay, at da vi har fået fjernet vores telefoner, fordi at vi har meget mere koncentration i timerne, og så er det forstyrrer heller ikke, hvis man lige skal tage den op og lige gå ind på Facebook eller Messenger eller sådan noget. Og det er også sådan tit, at der bliver taget mange billeder, og det er rimelig forstyrrende, sådan, også når det er. Men når de ligger op i kasserne, så synes jeg, at det er overhovedet ikke forstyrrende.